DR's tidligere nyhedsdirektør Lisbeth Knudsen stiller sig ikke tilfreds med den undskyldning, Dansk Folkepartis Louise Frewer har givet her til formiddag. Efter polemikken i går om en mail fra kulturminister Brian Mikkelsen til DR's bestyrelsesformand i 2003, Jørgen Slener, var Louise Frewer inviteret til debat i Deadline på DR2 i aftes. Her beskyldte hun Lisbeth Knudsen for at være involveret i Socialdemokraternes partiprogram, en påstand hun i dag har modificeret til løse rygter, som hun undskylder at have viderebragt. Men det holder ikke at komme med løse rygter på landsdækkende tv, siger Lisbeth Knudsen. Jeg må også høre det sådan, at hun konkret siger, at de formentlig var usande. Jeg synes, det ville klæde hende at give en total og aldeles undskyldning for det her. Kraftig kritik af flere dage med lukkede børnehaver og vuggestuer bliver mødt med et skuldertræk af kommunerne. De forklarer nu den ekstra lukkedag per år med den stramme økonomi, de må slås med. Vi bliver styret i så økonomisk stramme tøjler fra Christiansborg, at vi er nødt til at bruge pengene bedst muligt. Og selvom lukkedage er en dårlig ting, så er de bedre end at slække på det daglige antal pædagoger, siger Henrik Larsen, der er formand for Børne- og Kulturudvalget i Kommunernes Landsforening. Der er penge i narkohandel. Rigtig mange penge. I hvert fald i Mexico, hvor politiet under en ransagning i et hus har fundet over $206 millioner i kontanter. Politiet kalder det den største konfiskering af narkopenge i landets historie. Morten Fransen fortæller. De var overalt, pengesedlerne, gemt i skuffer, i skabe, i kufferter. Ja, selv i væggene var der grønne dollarsedler, der